Hej, jeg hedder Niels Winter, Zealandia Automobiler i Næstved, og jeg vil godt præsentere vores Transit Custom for jer. Transit Custom den leveres med tre motorstørrelser. En 105 hestes, og en 130 hestes og en 170 hestes. Og så er der fire forskellige udstyrsvarianter. De hedder Ambiente, og Trend, og Limited, og endelig en sportsudgave. Og den her stående her, det er en Trend-udgave. Den fås jo både i kort og lang udgave, og med halvhøjt tag. Og vi kan jo lige prøve at åbne motorhjelmen på den. Det gør man så her, ude foran. Og så kigger vi ned til maskineriet her. 2 liters motor med turbodiesel. Og den er så på 130 heste, den her vi har valgt. Og som I kan se, så har den tågelygter blandt andet, og så har den også parkeringssensor foran, og det har den så også bagpå. Og så har den statisk kurvelys, det vil sige, at når man drejer mere end 30 grader, så tændes der en ekstra lampe herude, så man hele tiden er godt orienteret, både til højre og til venstre. Og vi går lige videre rundt om bilen, og så går vi ind til varerummet. Og det er så sidehængslet der, den her er med. Du kan også få den med tophængslet bagdør, så du kan stå i tørvejr. Varerumslængden her, den er 2,55, så man kan nemt have en standardplade inde i. Og så er der en lille detalje her. Du kan faktisk have op til 3 meters længde i varerummet. Ved at udnytte det her lille rum, så kan du lægge lange rør og lange lister og alt andet. Så selv i den korte model kan du have 3 meter længde i. Den her har vi så valgt at udstyre med LED-lys, som er et knaldgodt, skarpt lys til varerummet. Og så er der laste stueringe her og der, så man kan spænde godset godt fast. Og den her hårde plastikbund, det er standardudstyr i den her. Den er nem at rengøre og nem at vedligeholde. Brug for det, så kan man godt åbne dørene 180 grader. Så er det nemmere at læse ind med en gaffeltruck. Så er dørene i hvert fald ikke i vejen. Og det her varerum, det svarer til en 6 kubikmeters varerum. Når vi så taler om lasteevner, så kan vi faktisk tilbyde lasteevner fra omkring 600 kg op til 1400 kg, alt afhængig af bilens totalvægt. Og varerumshøjden her i den lave model, den er cirka 1,40 m. Og så med for høje tag, så er den 1,77, så sådan en som mig kan stå oprejst inde. Og den her, den er så med træk. Og der har man faktisk mulighed for op til 2800 kilos anhængervægt. Og så er vi så gået om på højre side af varevognen her, hvor der er en skydedør som standard. Og så kan man så også vælge skydedør i venstre side, så man har to skydedør. Så kan du bruge et rum her nedenfor til at lægge noget overtøj, eller tasker, eller hvad ved jeg. Der er cirka 90 liter rum her. Så er vi kommet indenfor i førerkabinen på den her Transit Custom. Og jeg sidder lige og kigger her på det dejlige læderet, hvor du ligesom har det hele ved tomfingerne. Du kan styre radio, skrue op og ned, og du kan styre hvad for programmer du vil høre. Og søge og så videre. Og så herover så har du adgang til fart eller til tripcomputermenu, hvor du kan få forskellige oplysninger at vide, mens du kører. Hvor langt der er tilbage på tanken. Triptælleren. Og så hernede så har du også en styring til der er selvfølgelig motor og kabinevarmer som standard i den. Og der skal man så ned på komfort. Tilskudsvarmeren er sat til, og så kan man slå parkeringsvarmen til, også her. Og så teste tidspunkt 1 og tidspunkt 2 ind, f.eks. morgen og middag, eller morgen og aften, når du skal hjem. Og det kan du gøre så på alle ugens dage. Så kan du altid komme ud til en, eller så kommer du altid ud til en varm bil på kolde morgener. Og så har vi en knaldgod detalje her, det er den opvarmede forrude. Det er virkelig frost. Så er frosten fjernet i løbet af få minutter.
så er ruden helt fri. Aircondition er standard i et svendt derop efter. Det er så motoren her, og hvor luften skal hen. Så er der et 12 volts udtag her. Og det er der så også oppe i det lille ekstra opbevaringsrum, du har her. Så du kan lægge din biltelefon og oplade det. Og så ser vi her 6-trins manuel gearkasse. Det er så standard for alle sammen. Og den leveres også med en automatisk gearkasse. Og så har vi sædevarme også i førersæde og i passagersæde. Og en lille detalje her, det er, at vi kan slå den her ned. Så har vi to kopholder, og så har vi noget til at spænde eventuelt en iPad eller en bærbar computer fast med. Og så er der nogle jakkekroge her, så det bliver hængt i tøj. Og selvfølgelig er der også et armlæn, så man kan sidde helt afslappet. Det er med, at du har en regulering af lændestøtte her. Og sæde frem og tilbage foregår på normal vis. Og det kan du samtidig justere sædebundens hældning på, så du kan få noget rigtig god støtte under haserne her. Og så kan du justere sædehøjden op og ned, som du vil have det. Samtidig med, at du så lige kan justere rette også, frem og tilbage, op og ned. Så det skulle være muligt at få den helt rigtige kørestilling. Elruder har vi her, og elspejle til at justere. Og så er noget, der kan være meget vigtigt for chaufføren, det er flaskeholder. Og her, flaskeholderen der, kopholder der, og dem har vi så fire af. Og radioen, det er sådan en Bluetooth connect, hvor du kan sætte din mobil til, så du kan tale håndfrit. Så har vi et USB-stik stående siden her. Og en lille kortholder der. Og et opbevaringsrum her. Og et make-up-spejl. Både til fører og til passagerer. Og så samtidig med, så kan vi lige kaste et blik på vores Ford Transit 350. Og forskellen det er her, at det er en 3500 kg totalvægt. Og i længde 2 og højde 2, som er standard på den. Det er standard højden og længden. Og den kan man så stå oprejst indeni. 1,88 er den faktisk i højden, varerumshøjden. Og den har så også den der højre skydedør som standardudstyr. Og kan også leveres med en venstre skydedør. Men den laver vi en video af en anden dag. Hensyn til pris, så er der jo mulighed for at lease sådan en bil her. Man kan også købe. Men vi har et tilbud i øjeblikket, der hedder 1597 kr. Per måned. Det kræver så en forudbetalt leasing på 35.000 og en periode på 36 måneder. Og det er så kilometer per år 15.000. Men vi kan skræddersy et tilbud til dig, der passer til dit kørselsbehov. Som I kan se, så er den jo kåret som vores varebil for 3 år i træk i 14, 15 og 16. Og så vandt den faktisk også en international titel som Van of the Year. Det var så i 2013. Kig ned til mig her i Næstved, eller kontakt mig. Så kommer jeg hellere end gerne ud til din virksomhed. Vi har nogle virkelig favorable kampagnetilbud til dig lige nu. Både ved leasing og selvfølgelig også ved almindelig køb. Du kan se mine kontaktoplysninger nedenfor her.